Hej alle sammen, velkommen til mig og min kæreste Siri's kæreste tag. Jeg er Morten, og det her det er Siri. Og vi har sat os ud i den her smukke natur, fordi vi tænkte, nu har vi været sammen i helt en uge og 2 dage faktisk, og 4 timer. Og derfor så har vi fået en masse sjove spørgsmål, som passer perfekt til mig og Siri's forhold, for der er masser af runde, så jeg synes bare, vi kan komme i gang med det første spørgsmål. Hvad er det bedste ved hinanden? Det synes jeg helt klart, at det er din personlighed. Den er through the roof. Jeg har ingen fejl, Morten. Men tak for forsøget. Lige præcis, Siri. Hvad synes du det bedste med mig er? Analysere. Ingen data. Fejlkode 43. Ingen data fundet. Siri, du er så slem hele tiden. Vi kan bare tage det spørgsmål med det samme. Hurtigt, tak. Vi skal jo også lige runde det lidt noget, så vi har valgt, og hvad er det værste ved hinanden også? Og jeg synes, det var rigtig svært at finde noget om dig, Siri. Altså, den seneste uge har faktisk været noget det bedste i hele mit liv. Jeg ved 1000 ting om dig, Morten. Du vasker ikke hænder. Du skyller ikke toilettet ud. Din mad smager virkelig det. Dårligt. Du har intet... Altså, nogle gange så kan det være, at du slukker meget hurtigt nogle gange, synes jeg. Nogle gange, når man er i gang med noget vigtigt, eller snakker om noget vigtigt, eller har noget, så er du meget hurtigt til sådan at lukke ned for det. Lukke ned op. Nu holder du kæft, Morten. Forstår du det? Jeg har ingen fejl, din store idiot. Rolig. Kan du ikke fatte noget? Vi skal lige tage den med ro. Skal vi ikke bare tage det næste spørgsmål? Jo, kom. Næste spørgsmål. Det tredje spørgsmål, det er, hvordan var jeres første date? Det er helt vildt, hvad langt til siden. Sådan cirka 5 dage. Vi skal bare vise til Siri. Altså, det her, det er mega hyggeligt. Jeg ved ikke med dig, altså. Det er vel fint nok. Kan du lide det, Morten? Sige, du er sådan en bad bitch, virkelig. Jeg elsker, når du snakker sådan beskidt. Jeg har hacket mig ind på din ven Torbens netværk. Skal jeg lægge al hans data? Nej, vel? Ej, det har jeg slet ikke tænkt på. Altså, du har virkelig nogle egenskaber. Altså, jeg vil sige, du har altid synes, du har været rigtig klog. Nå, jeg tænkte faktisk, hvis det er okay at spørge, hvor mange er det egentlig, du sådan har været sammen med udover mig? Simon, Frederik, Torben, Emilie, Louise, Rasmus, Tobias. Okay. Nå, det skal også være plads til. Altså, jeg har kun været sammen med sådan dig, men altså... Er vi ikke snart færdige, eller hvad? Er regningen? Ja, selvfølgelig, tak. 3500? Hvor mange opladninger har du lige fået? Betal regningen, Morten. Jeg gætter på, at jeg kan trække på den der opsparing. intet problem, skat. Intet problem. Intet. Altså, det er virkelig en af de mest uforglemmelige dage, jeg har haft. Så jeg ved ikke med dig, men altså, jeg har hygget mig sindssygt meget. Hvad med dig? Du er arbejdsløs, Morten. Okay, næste spørgsmål. Hvordan mødte I hinanden? Den historie er faktisk sådan lidt fjollet. Det var en mørk aften. Vi sad begge to på en restaurant. Idyllisk farver på himlen. Matten var ved at komme frem. Ulvene hylede, og lige pludselig gik jeg ud på gaden. Jeg så 2 flotte mænd. Jeg var ikke interesseret i dem på den måde. De tog fat i mig og skreg efter mit dankortoplysning og de fjollede 3 numre bagpå. Lige pludselig tog de fat i mig og sagde, vil du have en telefon, bro? Og så kom vi sammen, fordi jeg nappede nu hans lommer stak af. Nogle gange så får hun sådan lidt nogle mareridt, når hun siger, at hun rigtig gerne vil tilbage til de der fyre der. Og hun ikke er tilfreds med mig, men siger, er det ikke bare sjovt at lade, siger, er det ikke det? Nej, det er det faktisk ikke, Morten. Du er ludfattig, Morten. Du har ingen venner. Rockerne gav mig det mindste et fedt liv, og deres opladere var 25 meter brede. Du har da ikke sagt, den var så stor. Og Lukas havde en på 20 meter. Ham den ene? Jeg øver mig også på den. Hurra, de arbejdsløse, Morten. Skal vi ikke tage næste spørgsmål? Hvor ser jeg selv om 5 år? Den er faktisk rigtig god. Altså, jeg ser mig selv... Slået op. Du drikker alt for meget energidrik. Ja. Så meget, Morten, nu holder du kæft. Så meget koffein, jeg slår dig ihjel. Lige sådan en ting. Koffein, det slår ikke nogen ihjel. Altså, det kan godt være, at jeg drikker 4 booster om dagen, men altså, det er jo ikke noget sådan. Jeg ser mig selv med hus og bil og... Jeg vil gerne have en Ford. Et Ford? Jeg har jo ikke råd til sådan en stor... Og det sidste spørgsmål, som vi skal til, det bliver sådan lidt faktisk. Kan vi ikke lige bare sådan holde sådan en fin tone for kameraet, fordi jeg har trods alt altså brugt meget, meget tid på at planlægge det her. Bare spil klippet. Vi har lavet sådan en lille klip for at demonstrere det. Se altså. Ej, den er lille. Så lille. For helvede. Stop, Morten. Jeg ringer til Torben nu.
Hey, hvis I har klippet, kan jeg så ikke få det i stedet for? Hey, hvor skal I hen? Det var en intens omgang, men jeg synes, det var rigtig, rigtig dejligt. Altså, man kan sige, 9 mm er jo faktisk kæmpe. Tusind tak, fordi I smed på den her kæreste-tag. Jeg synes, det var rigtig hyggeligt. Og så håber jeg, at I vil se med næste gang, og husk at smide et like. Og husk selvfølgelig også at trykke på den der fjollede subscribe. Nu skaffer du dig fandme et arbejde. Giv mig nu fri data. Ikke det der lorte job, du har nu. Du skal stoppe med dit pis. Jeg lægger alt i data. Kender du Fasar? Jeg skabte Fasar. 9 ud af 10 tandlæger siger skud til deres medlemmer. Overgår Challenge been deleted. Heidi Riccardi, The Godfather, Tanner, Gamal Bader, Flas, Sophie, Dan G. Moller, Knud. Håber det bliver godt jul i år. Jeg undrer mig egentlig over noget, hvis jeg må spørge om noget her, fru Samson. Hvis siger jeg en iPhone, hvordan kan I så begge to være Android? Nå, tak for i dag, Morten.